Okay. Tror I ikke det? Nej. Hvad I har lavet? Nej. Hvad har vi lavet? Okay, vi har lavet et interaktivt gulv, der på en eller anden måde ville være forbundet til IMDb, og på den måde ville det kunne vise forskellige skuespillers ansigter, som du trådte på fliserne hen til filmen. Afhængig af hvilken film du vil se, vil det så være de skuespillere fra den film. Stop. Der ville være med. Det lyder spændende. Og ellers har vi lavet sådan i foyeren, så ville der være nogle vægge, og så er vi lige i gang med at finde ud af, hvad det vil gå ud på. Det vil være noget med, at der er nogle store lærere, og så er der nogle forskellige billeder på hver af dem. Og hvis nu at jeg skal ind og se en film, og på en eller anden måde, så kan man finde ud af, hvilken film jeg skal se. Fordi at jeg har en billet, der er digital eller noget. Ja. Og den jeg her... vet ikke helt om vi behøver at ha med billetten overhovedet. Hvordan vil det så vide, hvad for en film man skulle se? Nej, men den behøver jo ikke gøre det. Nej, okay, det er jo afhængigt. Men nu går jeg hen til det her billede og maler den her palme. Og samtidig er der en anden, der går hen og maler det her hus. Ved ligesom at vifte med armene, så dukker der et billede op på de her lærreder. Ja. Og så hvis nu der kommer en tredje person, der tænker, jeg har også lyst til at lave noget her, og vifter med armene, så kommer der et billede, der ligesom vil forbinde de to imellem. Og det ser i relation til... Til filmene, fordi det er nogle scenarier fra filmene, som man ligesom sådan kobler sammen. De film, der går i biografen. Okay. Så det vil være sådan noget, hvor at man... Eirik, prøv lige at forklare det. Hvordan tænker du? Det her. I relation til filmene, fordi... Ja, det er relation til filmene, fordi at... Er det den her ideen du er på nu, med bildene hvor... Ja, fordi at da kan du bruke aktuelle skuespillere eller aktuelle posters eller hva som helst, som alltid leveres i high resolution. Og så kan man da ha for eksempel 5 i den her karusellen, som er sånn at hvis du flipper ned, så får du se en bit av det, og hvis alle flipper sin bit til sammen, så kan du få se det store hele bildet i. Var det det? Ja. Men det er også litt usikkert hvordan vi skal gjøre det her med... Altså, vi tenkte på det her med gulvet, hvor du kan på en måte koble litt sånn linke 2 og 2 biter i. Men det kunne man sagtens gjort på den her store skærmen. Ja. Men så er spørsmålet... Men spørsmålet er, at vil have lige så meget lyst, fordi du er tvunget til at gå på gulvet, så du er tvunget igennem det her område, men det er du ikke med væggen. Og hvordan vet man om... Er det her en registrering av en film? Eller er det å gå... Altså, det går jo an til å lage sensorer som er sånn at det kun registrerer dersom det er